Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra FinFlop. Her er vi fat i en rigtig flot og lidt eksklusiv sandal. Den er lavet i skind, og det er den altså både på ydersiden her af sålen, selve krydset heroppe foran, og så indersålen er også lavet i skind. Så alt er altså skind i den her. Den rummer godt her i bredden, og har de tykke remme her, som giver et godt hold på foden. Den har også mulighed for at have en høj brist i det, den har krydset heroppe. Den er lidt stor i størrelsen og bred, så det skal man lige være opmærksom på. Ellers så har den her fantastiske sål, som vi kender fra FitFlop, der er dejlig at gå på og dejlig, hvis man står meget op. Den er blød og fleksibel og meget stødabsorberende, og det er den altså under hele bunden. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.